Virksomhedsbeskrivelse. Carlsberg blev grundlagt i 1847. De har produktion i ca. 50 forskellige lande. Det er et 100% aktieejet selskab. De har hovedsæde i København og har ca. 45.000 medarbejdere. 5 års oversigt. Der er et billede af regnskabet, og i regnskabet der kan man se, hvor meget øl der er blevet solgt i 2012. Det er meget mere øl, end der er blevet solgt de andre år, da der er blevet solgt cirka 14 millioner kroners mere øl. Og det vil så også sige, at deres produktivitet er steget. Det er en af grundene til, at Carlsberg har fået et større overskud. En af de andre grunde, det er, at de har fået mange flere aktionærer, end de har haft før. Hvis I kigger i regnskabet, kan man også se, at deres nettoomsætning den steg med 6% til 67 millioner kroner. Carlsberg har i 2012 haft det største overskud i forhold til de forrige år. Afkastningsgraden og nøgletal i Carlsberg. Da vi kigger på afkastningsgraden omkring Carlsberg, kan man se på tallene, at de er faldende. Carlsberg har haft en masse investeringer låst i aktiver, f.eks. varelager, der ikke er blevet til omsætning, og derfor brugt flere penge på produktionshaller og ikke gået op samtidig med virksomhedens indtjeninger. Dette er knap så godt, da den helst skal stige eller ligge på det samme. Den ligger dog stadig i 2011 højt på 8,4%, hvor markedsrenten var på 4%. Indekstal. Når man kigger på nogle af Carlsbergs nøgletal, kan vi se omkring, at indtjeninger per aktie ligger på 35,90 i 2013. Så vi ser på indtjeninger per aktie i 2012 ligger den på 36,80, og dermed at indtjeningen er faldet. Konklusion. Vi kan konkludere ud fra regnskabet, at Carlsberg generelt er gået fremad gennem disse 5 år. Deres omsætning er blevet større, og produktionen er også stigende. Der er gennem årene også kommet flere aktionærer i Carlsberg, og de har udvidet deres markeder i andre lande. Carlsberg har selvfølgelig også haft noget modvind i form af forskellige faktorer, blandt andet en krise i Tyskland vedrørende en kartelsag og besværligheder ved opstart i nye lande.